Hej alle sammen igen. Jeg er på vej til Helsingborg, og det er jeg sammen med min mor. Og vi skal til Helsingborg og lave ting, som man nu laver i Helsingborg. Og vi er med toget her, som I kan se på sæderne og sådan noget. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal derhen, så vi ses, når vi kommer derhen. Rettelse. Jeg laver også en video, når vi er på færgen. Video. Jeg laver også et klip, når vi er på færgen. Så vi ses på færgen. Ikke i Helsingborg. På færgen. Hej igen. Nu er vi på færgen, som I kan se. Også her. Jeg glæder mig altså, som jeg har sagt, til at vi skal til Helsingborg. Ja. Men ses, når vi er i Helsingborg, så skal jeg nok lave et klip. Og jeg skal nok også vise jer rundt. Hej. Hej igen. Nu er vi i Helsingborg. Mig og min mor. Sig hej. Hej. Og vi er lige der, hvor man stiger ud og ind af ikke togene. Færgerne. Det er rigtigt. Og det er ikke mor, det er den her vej også. Og nå. Og vi den her vej. Eller hvad? Ja. Jeg aner det ikke. Skal vi prøve den der vej? Skal vi ikke prøve at gå den der vej? Den ser god ud. Den vej ser god ud. Den her vej. Freedom. Freedom. Ja, udenfor. Yay! Helsingborg! Yay! 7-Eleven! Der skal vi nok ikke ind. Hej hej. Hej igen. Jeg er i H&M i dameafdelingen, fordi min mor lige skulle kigge på noget. Men jeg har også selv fået noget tøj. Jeg har fået 3 t-shirts og et par lange bukser. Det tror jeg ikke er så spændende, men det har jeg også fået. Det synes jeg sikkert ikke er specielt spændende, men det har jeg nu. Og jeg vil sikkert vise dem på et tidspunkt senere i videoen. Og ja, det tror jeg vil gøre. Men vi ses uden for butikken. Hej hej. Hej igen. Nu står jeg uden for H&M, og jeg fik rimelig meget ud af det at være i H&M. Jeg fik 3 t-shirts, et par bukser og nogle strømper, nogle ankelstrømper. Og min mor også lidt ud af det. Så det var godt. Så jeg skal nok lave nogle flere klip, da vi kommer videre her i Helsingborg. Hej igen. Hej igen. Nu er mig og min mor i gang med frokost, og jeg får en lækker klub sandwich. Jeg ved ikke, om I kan se den. Der. Kan man se den? Ja, det kan man. Og så min mor, hun får en salat. Kønsalat. Og limonade. Yay. Og så... Er det det der tomat? Nej, hvor satan, det er rødbede. Nej, ikke rødbede. Det er rødbede, det er... Rødpeber. Rigtigt. Nå. Vi ses igen. Jeg skal nok... Efter vi har spist, skal jeg nok lave et klip mere. Hej. Hej igen. Ja, det er nok noget af det sidste, I kommer til her. Se fra Sverige i den her omgang. Det kan være, at vi tager hen igen på et tidspunkt. Hvem ved? Det kan da godt være, at vi gør det. Vi skal bare lige hen og lige have et... Ja, vi skal lige have et billede. Sådan noget af Danmark fra Sverige. Et dejligt billede, håber vi. Men altså, jeg vil være tilbage lige om lidt. Hej alle sammen igen. Her ser I det sidste udsyn af vores Sverige-tur.
Ja. Udover at være noget ind i Helsingborg, Tatar, herovre. Ja. Lillebrød. Yeah. Den er cute. Vand. Spændende. Vi ses, når vi er på toget. Hej hej. Hej allesammen. Nu sidder vi og venter, mig og min mor, på at toget det beslutter sig for at køre hen til Humlebæk. Yay. Og så kommer vi hjem. Og det glæder vi os. Det glæder jeg mig til. Jeg er sådan lidt halsmadret i mine ben. Og jeg spiser frugt. Yay, vandmelon. Det var helt langt. Spise orke. Jeg kan lade mig at spise. Ej, alt det. Nå. Vi ses.